Lad mig fortælle om et sjovt sted, jeg ved. Fiskerbyen Lundevi, hvor alting kan ske. Mens 3 sjove huse, de danser på række, fortæller jeg om skumsprøjt og saltvand på dækket. Hvis Krane er trist, ja, så tager vi en vits. Og tråle, der vrisser, mens han fanger fisk. Og blæser det op, er det sikkert og vist, at skægget på store blink danser twist. Og sikken bølgetop, det var godt nok et ordentligt hop. Elias er modig og føler sig vigtig, men glemmer gerne, at man skal være forsigtig. Ja, det var lige ved, men Elias han er ikke ret Elias. Den store kapsejlads. Gad vide, hvem der vinder kapsejladsen i år. Det bliver i hvert fald ikke Kruse, for han ligger på værftet. Jeg håber bare, der ikke kommer nogen til skade. Ja, det skal skam nok gå godt. Og må den bedste båd vinde? Ja, jeg tror, du har misforstået noget, Helinor. Det er kapsejlads, ikke karneval. Karna, kan du holde denne her? Hvad i alverden er det her for Vent lidt, noget? så skal du få det at høre. Hallo? Hallo? Kan I høre Genialt! mig? Flyvende bowlingkugler er præcis så smart, som jeg troede. Haha. Du har tænkt dig at rapportere til os direkte fra kapsejladsen? Netop! Ja, så er alle på plads. Først en gennemgang af reglerne. Vinderen er den, der først bryder målsnoren i Lundevi. Ruten er valgfri, Betyder og det, at man godt må gå igennem Skumlesund? som sagt, ruten er valgfri. Men der er et par ting til, som er vigtige, for at vi skal kunne kåre en værdig vinder. For det første har ingen lov til at udsætte de andre både for farer. Kruse, jeg troede, du var på værftet. Nej, du Goliath. Han har arbejdet hele natten for at blive færdig med mig, ser du. Ja, så må du også deltage. Nej, jeg Trolle nedlægger protest, for Kruse har intet startnummer. Ærligt talt, Jamen, det er da også rigtigt. Arne. Det synes jeg Jeg tror, der er noget varmt, fordi han er Hør nu, hvad jeg sådan en siger. Plastikbalje, og det ser du silkebuffet fiske. Stille! Ærligt talt, du. Kruse skal have lov til at starte. Så, stil op igen, alle sammen. For det er det ikke tilladt at tyvstarte. Er det forstået? Ja da. Så kan vi gå i gang. Klar. Parat. Store blink. Kan du ikke se, at jeg er midt i nedtællingen? Jo, men Shark er allerede startet. Hvad er det, du siger? Nå, men så lad gå. Sagde han go? Men hvad er det, der sker? Var det ikke en tyvstart, måske? Helt klart. Det var klart 20-start. Jo, det var det. Nå, sådan er livet. Jeg skal tabe den. Nej, det finder vi os ikke i. Vi boykotter. Kom. Det er aldrig muligt at gøre alle tilfreds. Vi er færre! Vi er færre! Væk med dig! Tænk, at du gider anstrenge dig sådan, Trane. Du har jo ikke en chance mod Kruse knaldperle. Jeg skal den onde lynmagi, der sådan en på frakken. Så du det, Sharke?
Han tror, det er smart af ham at sejle igennem Skumlesund. Det er måske kortere, men jeg tager ham på farten. Mens vi snakker om fart, så må jeg vist lige træde den i bunden. Her sker der ting og sager. Jeg start nummer 1. Trolle, han bliver tæt fuldt af nummer 2. Eller var det nummer 3? Nej, det var nummer 3, som er Kvik. Kruse, som fik lov til at starte uden startnummer. Og Elias Tænk, med at Kruse startnummer fik 2 lov til at være med alligevel. Han klarer det aldrig frem til mål. Altså, nu må I være stille, så man kan høre, hvad Helena siger. Det er for let. Det er jo kun mig, Trolle, som våger sig gennem Skumlesund. Forsvind så med dig, din gummibåd. Som dette dog udvikler sig, Trolle og Kvik har sat sig fast i Skumlesund, mens Kruse er rykket fra Elias. Trolle har sat sig fast? Nej, det kan ikke være muligt. Det her bliver endnu en stor sejr til Kruse Knaldperle. Det er næsten for enkelt. Nu overhaler jeg ham. Har du problemer? Jeg skal give dig problemer. Kruse, pas på! Nej! Jeg redder dig bagefter. Elias! Ja, du må da hjælpe mig! Hjælp mig! Så, problemer? Jeg kan desværre ikke rapportere længere, for jeg må hjælpe Elias med at få Kruse fri af det der skær. Ha, hvad var det, jeg sagde? Men hvad i alverden? Hvem i det slakke? Det er ham, der vinder! Vi vinder! Har I nu set? Det er jo Kvik, som vinder! Det var godt endelig at komme hjem igen. Tjakke, du siger da ikke, at du vandt. Nej da, det var Kvik, som vandt. Det var det. Kvik? Det var Det var spændende, spændende, ikke sandt? Du, Kruse, skulle du ikke have været på værftet nu? Og gå glip af præmieuddelingen. Aldrig i livet. Vinderen af den store kapsejlads er Kvik. 3 gange hurra for Kvik. Elias, hvad er der galt med din gummibåd? Han bryder sig vist ikke om pokaler. Nej, nu må du se at komme på værftet, Kruse. Men hvad med den stakkels Kvik? Han kunne vist ikke lide den præmie, han fik. Ja, vi ved jo, hvad han godt kan lide. Når solen daler sagte ned i havet bag store blæk, og vinden lægger sig til ro, og bølgerne klor